Hejsa. Jeg vil lige lave en hurtig repetitionsvideo om differentialregning. Fordi måske så har man glemt det over hele sommerferien. Who knows? Nå, der er i hvert fald meget, der foregår på skærmen lige nu. Jeg skal nok gå igennem det hele. Det jeg vil gennemgå i den her video, det er nogle eksempler på nogle af de her forskellige regneregler. Så vil jeg lige vise, hvordan det er nu, at man bestemmer ligningen for en tangent gennem et punkt. Og til sidst der vil jeg lige repetere, hvordan det er, man finder monotoniforholdet, eller monotoniforholdene for en funktion, som også involverer løsningen af angradsligninger. Også bare lige for at repetere det. Herude til højre, der har jeg taget fra A-niveau formelsamlingen de her forskellige regneregler. Der er ligningen for tangenten, og så er der de her regneregler, som vi kender. Den eneste, som ikke var i B-niveau formelsamlingen, det er den hernede, som er kædereglen, altså differentiationen af en sammensat funktion. Og det er sådan set den samme som den heroppe, bare i et konkret tilfælde. Der er også de her to med plus og minus, det er sådan set den samme regel. Men vi skal nok se, hvordan det hele fungerer. Og hernede, der har jeg også de forskellige afledede funktioner. Men jeg tænker, lad os bare starte fra en ende af med den første regel her, 131. Det er konstantfaktorreglen. Og den siger, at hvis man har en konstant 5 ganget på en funktion x i tredje, så måden man differentierer den på, det er bare ved at sige, jamen vi tager 5-tallet, og så differentierer vi bare x i tredje. Fordi den ved vi jo, hvordan vi differentierer. Og mærket her, det betyder bare at differentiere. Så det bliver 5 gange 3x i anden. Bum. Og så bliver det 15x i anden. Sådan der. Sådan gør man det. Den næste regel, det er sumreglen. Det vil sige, hvis man har to funktioner, der bare plusser sammen, så differentierer man bare hver af de to funktioner og lægger dem sammen til sidst. Så her der har vi kvadratrod x plusset med den naturlige logaritme af x. Måden vi differentierer det på, det er ved først at differentiere kvadratrod x. Det går vi lige ned og ser, hvordan vi gør. Og her kigger vi altså kun lige på den venstre side. Det der står på højre side, det er det samme, men den ser man normalt ikke så ofte. Så vi ser bare på venstre side, og det bliver altså til 1 divideret med 2 kvadratrod x. Så skal vi så også differentiere den anden funktion, ln af x. Hvor står den hen? Den står der åbenbart. Jo, der. Jeg skal bare lige lede lidt. ln af x, den differentieres til 1 divideret med x. Sådan der. Og skal vi bare kopiere det symbol der. Selvfølgelig, hvis der stod et minus her, så skulle der også stå minus her. Bum. Den næste regel, det er produktreglen. Det vil sige, når man har to funktioner, der er ganget med hinanden. Og man kan se, at den er lidt længere. Vi skal først differentiere den første funktion. Først differentiere den første funktion, og så gange den med den normale anden funktion. Og så plusser med den normale første funktion, ganget med den differentierede anden funktion. Så
Hvis den første her, e i x, det er så den første funktion, og cosinus af x er så den anden funktion. Så hvis man differentierer dem hver for sig, jamen e i x er differentieret. Det er bare e i x. Så det her nede, det er den differentierede. Det er over dx, det er bare et andet symbol for differentiering. Og cosinus af x differentieres til minus sinus af x. Sådan der. Og så er det sådan set bare at sætte ind. Så jeg se, vi skal først have den differentierede første. Det er e i x, der sker ikke noget med den. Gange den normale anden funktion, det er cosinus af x. Plus den normale første funktion, det er bare e i x igen. Gange den differentierede anden funktion, og det er så minus sinus af x. Sådan der. Og så hvis man gerne vil have det til at blive lidt pænere, så kan man jo faktorisere e i x. Det vil sige rykke e i x uden for en parentes. Cosinus af x minus sinus af x. Det er bare en anden måde at skrive det på. Men yes, det var den. Og så den sidste, som måske også er den sværeste. Det er en sammensat funktion. Lad os se. F af g af x. Så det bliver til den differentierede ydre funktion. Beholder den indre. Og så ganger med den differentierede indre funktion. Og når man så skal finde ud af, hvad er den ydre, hvad er den indre funktion, så er det en god idé lige at spørge sig selv, hvad sker der først med x, som jeg kan differentiere? Så her står x. Den første funktion, der ligesom sker med x, som jeg kan differentiere, det er 3x i anden plus 1. Den kan jeg sagtens differentiere. Og derefter, når jeg så har fundet ud af det, så bliver hele den der snask så opløftet i femte. Så det vil altså sige, at den indre funktion, det er den der. Indre, og den hedder g af x. Og så lad os vælge lyserød. Og så den her opløftet i femte. Det er så den ydre, som svarer til f af x. Godt. Håber det giver mening. Nå, lad os se. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal lige finde f-mærke af x. Så det vil sige, det er den ydre. Og den ydre, det er jo x i femte, ikke? Det kan være, at jeg lige kan skrive det. X i femte. Så når man differentierer x i femte, så får man jo 5x i fjerde. Så det kan man lige skrive. 5x i fjerde. Men det er egentlig ikke det, der skal stå. Fordi der står ikke f-mærke af x, der står f-mærke af g af x. Så det vil sige, at i stedet for dx her, så skal vi skrive det her.
den indre funktion. Så det vil sige, at det der kommer til at stå, det er 5 gange 3x i anden plus 1 i fjerde. Sådan der. Så nu har vi den der del. Vi har differentieret den ydre og sat den indre funktion ind på x's plads. Det sidste vi mangler, det er at gange med den differentierede indre funktion. Og det er jo det snask herinde, det røde. Og der bruger man jo egentlig bare sumreglen her, ikke? Så det her, det bliver 6x, og den anden her, det bliver 0. Så hele den indre funktion, den differentieres til 6x. Sådan der. Sådan gør man det. Så har vi ligesom været igennem de regneregler. Det næste vi lige skal til, det er, nu har jeg en funktion, kvadratrod x, og jeg vil gerne bestemme ligningen for tangenten, som går igennem det punkt her, med x-værdi 4, og så y-værdien, ja, hvad det nu er, det svarer til på funktionen. Så jeg kan lige prøve at vise på GeoGebra her, at det er kvadratrod x, og så var det jo x-værdien 4, x-værdien 4, og så går vi simpelthen bare op til bum. Sådan der. Så det er simpelthen tangenten til det punkt der. Så vi burde komme frem til, at det er en fjerdedel x plus 1. Eller y er lige med en fjerdedel x plus 1. Men lad os nu se. Måden man finder tangentens ligning på, det er ved at bruge formel 130, som står heroppe. Og der skal vi jo bruge 3 ting. Vi skal bruge f-mærke af x0, det er et tal. x0, det er også et tal. Og f af x0, det er også et tal. Så vi skal altså finde x0, f af x0 og f-mærke af x0. Det er alle sammen bare tal, som vi kan sætte ind i formlen. x0 aflæser vi her. Det er 4. Det vil sige, det er x-værdien for det punkt, som tangenten rører grafen i. F af x0. Der står hf4 her. Det betyder ikke, at f af x0 det er også 4. Det man gør for at finde det her tal, det er, at vi sætter det her tal 4 ind på x's plads her. Og regner det ud. Så det er altså kvadratrod 4, som er 2. Det sidste vi så skal finde, det er f-mærke af x0. Og det vil sige, at vi først lige differentierer funktionen. At det burde faktisk stå h af x0 her, ikke? Og h ved du hvad? Laver lige lidt om her. Kalder den lige for f. Sådan der. Så det vi gør, det er, at vi først lige differentierer f. Og det gjorde vi jo før. Så den hedder 1 over 2 kvadratrod x.
Så måden, at vi finder f-mærke af x0 på, er ved at tage det tal her og sætte ind på x's plads her. Så det er 1 divideret med 2 kvadratrodet 4. Det er 1 divideret med 2 gange 2. Det er 4. Så det er en fjerdedel. Og det sidste vi så gør, det er simpelthen bare at sætte skidtet ind i den orange formel her. Så ligning. Det er så y er lig med f mærke af x0, det var en fjerdedel, gange x, sker der ikke noget med, x minus 4, plus 2. Og så er det altid god skik at lige ophæve parentesen her. Så det bliver y er lig med en fjerdedel x minus en fjerdedel gange 4. En fjerdedel gange 4, det er jo 1, så minus 1, og så plus 2. Og allersidste, y er lig med en fjerdedel x, og minus 1 plus 2, det giver jo plus 1. Og skal vi ikke også lige se, y er lig med en fjerdedel x plus 1. Jamen det passer jo. Så kunne det næsten ikke være mere smukt. Så sådan gør man det. Og det sidste, det er lige at bestemme monotoniforhold for en funktion. Og monotoniforhold, det er jo, hvor man beskriver, hvornår funktionen er stigende, og hvornår den er aftagende. I hvilke intervaller den gør det. Så lad os lige prøve at gå ind på GeoGebra igen. Og så lad os prøve at se. Hvis vi lige skriver funktionen ind. F af x er lig med x i tredje minus 2x minus 2x i anden minus 4x plus 5, mener jeg, den hed. Yes. Så kan vi se, at funktionen stiger op til det her punkt lige over minus 1. Aftager lige ind til x-værdien 2, og så stiger den igen. Så vi burde altså gerne have, at den stiger, falder og stiger, hvor den vender på de her 2 punkter. Og jeg har lige sat en lille huskeregel heroppe i højre hjørne. Så måden man løser opgaven på, er at man først bestemmer f-mærke x. Så det er 3x i anden minus 4x minus 4. Sådan der. Det næste vi så skal gøre, det er at løse f-mærke x lig med 0. Hvilket vil sige, at vi tager simpelthen det snask her, sætter lig med 0 og løser for x. Så lad os gøre det. Så vi siger 3x i anden minus 4x minus 4 er lig med 0. Det er en anden gradstigning. Så skal vi til at fat i A, B, C og D. Så jeg aflæser, at A er 3, B er minus 4, C er også minus 4, og diskriminanten D beregnes ved B i anden minus 4 gange A gange C,
Så det er minus 4 i anden, minus 4 gange 3 gange minus 4, minus 4 i anden, det er 16. 4 gange 3, det er 12, gange 4, det er 48. Vi har minus og minus, så det er plus 48. Og hvis man plusser det her sammen, så giver det 64. Så har vi de tal. Det næste vi skal gøre for at lige løse den ligning her, det er at sætte den ind i løsningsformen. Og den hedder jo minus b plus eller minus kvadratroden af diskriminanten d divideret med 2a. Og hvor den ene løsning findes ved at sætte plus ind her, og den anden løsning findes ved at sætte minus ind her. Så vi har minus 4 plus minus kvadratroden af 64 divideret med 2 gange 3. Minus 4, det er 4. Kvadratroden 64, det er 8. 2 gange 3, det er 6. Hvis vi sætter plus ind her, så står der 4 plus 8, det er 12. 12 divideret med 6, det er 2. Hvis vi sætter minus ind, så står der 4 minus 8, det er minus 4. Og minus 4 divideret med 6, det er minus 4 sjettedel eller minus 2 tredjedel. Sådan der. Så det vil altså sige, at funktionens vendepunkter eller mulige vendepunkter, det er x lig med 2 og x lig med minus 2 tredjedel. Og det var jo netop også, hvad vi kunne se på grafen her. At vi havde x lig med 2, hvor den vendte, og lidt over minus 1, som egentlig er minus 2 tredjedel. Det næste, eller det sidste, som vi lige mangler at gøre, det er at lige tjekke, hvor den stiger og hvor den aftager. Måden vi så bestemmer modulsniforholdene, det er, nu har vi vendepunkterne, så skal vi tjekke før, mellem og efter hvert af vendepunkterne, om grafen stiger eller aftager. Så vi har x, vi har f mærke x, og vi har fx. Så vi havde minus 2 tredjedele, og vi havde x-værdien 2. Det var ligesom vendepunkterne. Og måden vi så gør, det er at vi tager et eller andet tal før minus 2 tredjedele, og sætter ind i den differentierede funktion. Så den vil jeg lige gøre i rød her. Så jeg vælger simpelthen tallet minus 1, fordi det ligger før minus 2 tredjedele. Så f mærke af minus 1. Det er 3 gange minus 1 i anden, minus 4 gange minus 1, minus 4, minus 1 i anden, det er 1, så 3 gange 1, det er 3, minus 4 gange minus 1,
Minus gange minus giver plus. Og 4 gange 1, det er 4. Så det er plus 4. Og så minus 4. Så hele det her, det giver 3. Så her, der har vi altså 3 er et positivt tal. Så det er plus, og så går grafen altså opad. Så tager vi noget imellem minus til tredjedel og 2. Jeg vil have det nemmeste tal af dem alle sammen, nemlig 0. Så jeg siger, at f-mærke er 0. Det er 3 gange 0 i anden. Minus 4 gange 0. Minus 4. 3 gange 0 i anden, det er 0. 4 gange 0, det er 0, så det der står tilbage, det er bare minus 4. Og det er jo et minustal. Og der går grafen altså nedad. Og så som det sidste, så vælger vi lige et tal over 2. Fordi her der er 0, og her der er f-mærke også 0. Men jeg vælger simpelthen tallet 3. F-mærke er 3. Det er 3 gange 3 i anden. Minus 4 gange 3. Minus 4. 3 i anden, det er 9. 3 gange 9, det er 27. 4 gange 3, det er 12. Og minus 4. 27 minus 12, det er 15. 15 minus 4, det er 11. Så her er det også et positivt tal. Det ligner et F. Positivt tal, så her der går grafen altså opad. Så først så går den op, indtil x-værdien minus 2/3. Så går den ned, indtil x-værdien 2. Og så går den opad igen. Indtil, ja, uendelig. Og det var jo præcis hvad det var, at vi fandt. Op, ned, op. Og for lige at slutte af her. Man kunne sagtens bare have fortrinslinjen. Men den måde jeg foretrækker lige at afslutte på, det er ved at sige, grafen den er stigende i intervallerne fra minus uendelig indtil minus 2/3. Og fra 2 op til uendelig. Og så er den aftagende imellem minus 2/3 til 2. Sådan der. Og jeg flytter lige mit webcam her, så I rigtig kan se, hvad der står hernede. Sådan der. Det var simpelthen det.